Hvis bare jeg kunne nå derover, var der hjælp til alle mine skridt derhen. Havde mindst 10 vilde heste på slæb. Hør, hvad nu det er ikke igen. Det næste, som der sker, at det banker på min krop. En fremmed mand råber mit navn. Jeg overgiver mig helt til denne mand, som siger stop. En årlæg tager mig i sin favn. Man skulle tro, at der var lys, når tiden den var inde. Men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, er tiden ved at vende. Ja, ikke endnu, min ven. Du kan tro nej. Og ved min seng på hospitalet ser jeg mine kære bekymre sig om ved og vel. Bare det at trække vejret i samme atmosfære er en gave og sikkert held. 1,92 meter er ikke højt, når man ligger flat og alt er forbi. Guderne skal vide, at jeg havde det rigtig sløjt, men taknemmelig over endnu en amnesti. Man skulle tro, at der var lys, når tiden den var inde. Men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, at tiden ved at rende. Ikke endnu, min ven, du kan tro nej. Så lært af denne episode, at vi skal leve her og nu. Vær i nuet, lyt og se i din periode. Taknemmelighed og kærlighed. Der var lys, når tiden den var inde. Men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, er tiden ved at rende. Ikke endnu, min ven, du kan tro nej. Nej, nej.